fået kigget på dit budget, og vi er klar til at vise dig, hvad du vil gerne på en rejse til Paris i Frankrig. Og den rejse der kommer til at koste dig 5.000 kroner. Men for at du kan få overblik over, hvor meget du skal betale for hvad, og sådan, så har vi opstillet det på den måde. Til at starte med, der har vi flyet, og der har vi sat 909 kroner i. Du skal også bo på et hotel, et 2-stjernet hotel, nej, undskyld, det er min fejl. 3-stjernet hotel, som ligger i sådan meget centrum af Paris. Og der skal du betale 880 kroner. Så har vi mad til ferien, og der har vi sat 300 kroner af. Det burde være nok. Så forventer jeg vel også, at du skal shoppe i Paris, og der ligger 2.000 kroner til shop. Til at shoppe i Paris. Så er der sightseeing, og det er en tur, hvor du kommer ud og ser Eiffeltårnet, og du kommer på bådtur. Og der har vi sat 405 kroner af. Jeg forventer ikke, at du har tænkt at gå gennem hele Paris, så derfor er der også lagt penge af til transport, som er 506 kroner, der er lagt af til det. Ja. Så har vi en hemmelig post her, og den hedder lån. Og det er fordi, du kan vælge at låne alle de 5.000 kroner, i stedet for at spare op til dem. Nu skal jeg fortælle dig noget om det her lån. Det går ud på, at der er 10,61% i rente. Så det vil sige, når du låner 5.000 kroner, så kommer du til at skulle betale 5.000, når du er færdig med at betale i 2 år. Du skal betale 230 kroner hver måned i 2 år. Så kommer du til sidst til at betale 5.520 kroner. Så du kommer egentlig til at betale 520 kroner mere end du har lånt. Men det er også noget at gøre med, at renten er på 10,61. Så det er en mulighed. En anden mulighed er, at du kan spare op. Men det bliver lidt svært, når man ser på, hvordan din økonomi ser ud nu. Fordi du tjener 1.000 kroner hver måned. En 13-årig. Og ud af de 1.000, der bruger du 250 på kun cafébesøg. Ja. Og dit forbrug af at shoppe og sådan noget, den ligger lidt højt, for du bruger 500 kroner på at shoppe hver måned på shopping. Altså, det er sådan lidt. Og jeg tror, er det rigtigt, hvis jeg siger, at du shopper, fordi at du nogle gange tænker, ej, det kan jeg godt give mig selv og sådan lidt. Ja. Hvis du nu er lidt ked af det, så køber du nogle ting. Er det sådan? Den sidste post, vi har, den hedder selvpleje. Og der indgår sådan noget som cremer, deodoranter, parfumer, tandpasta og sådan forskellige ting. Ja. Og der har du 250 kroner liggende. For at du kan spare op til den her rejse, så vil vi lige vise dig, hvad du kan gøre. Ja. Du gør sådan her. Kan du sige? Jeps. Hvis vi starter med at fjerne 100 kroner op fra café besøg, så du kun har 150 liggende, så kommer der en 100 kroner seddel hernede, og så har du 100 kroner. Det vil så også sige, at vi har skåret 200 kroner væk fra din shopping, som så gør, at der er råd. Ja. Så har vi også taget 1.500 kroner op fra selvpleje, så det vil sige, at der i alt kommer til at ligge 450 hernede. Så hvis du sparer det op hver måned i et helt år, så kommer du til at få 5.400. Jeg ved godt, du kun skal spare op til 5.000, men du skal lige huske, det snart er december. Og der skal du også lige have med i tankerne, at du nok måske skal købe gave til familie eller noget. Så der er vi også lige regnet med. Så derfor så kommer det til at ligge, når du er færdig med at spare op, hvis du kun har brugt 200 kroner på gaver, så kommer det til at ligge 5.200. Ja. Og vi synes, at den her metode, den skal du tage. Det kan godt være, at lånet det er noget, du kan tage her nu, men det er måske ikke særlig smart, når du tænker på, at du så skal gå og afdrage på det i 2 år. Hvor her, der ved jeg godt, du skal spare op et år. Når du ikke har sparet op, så kan du nyde, at du ikke skal spare mere op, eller betale noget tilbage. Ja. Så vi vil klart anbefale dig at tage den her opsparing og spare. Ja. Tak for hjælpen.